Sikke en god dag, det er i dag. Ej, nej. Hallo alle sammen. Kan I se mig? Jop, det var I. Og nu skal jeg lande i Rumænien. I denne vandpyt ude og dør. Lad os lande. Pas på. Au. Dårlig kæft. Det var godt nok en god tur. Jeg ved ikke om min gode ven Tobias, han har det godt. Ikke også Tobias? Han sur på mig nu. Tobias? Eller Tobias? Nej! Tobias! Han sur på mig! Tobias! Det skal I til af. Hej Tobias, du skal ikke slå mig længere i dag. Okay, Tobias. Nej. Løb. Og jeg laver flere af de her videoer. Jeg dør, fordi I tog meget godt imod den sidste video. Au. Hjælp. Jeg står her, nej. Au. Jeg ved ikke, hvor mange af mine bøger, der ligger på gulvet. Nej. Jeg smider dem. Au. Hjælp mig. Dø. Nå, så skal jeg bare over i byen. Uden at jeg dør af det forest lava. Farvel, så. Haha, kyllinger. Med lige ræbe. Ja. Og så lige der et lille stykke mami. Jeg kan ikke lide ræve, det ved jeg nok. Jeg ved ikke, hvorfor det var meget godt, de tog mod den sidste video, jeg dør. Og da jeg lavede chillen, ikke? Så hørte nogen af det var en uhyggelig chille, fordi det er din mor nemlig. Jeg kommer også engang til at lave en video med hende måske. Hvorfor er der et halvt hus? Jeg kan 12 nu. Jeg er bare i røghuset og se, om mine penge er blevet stjålet. Jeg havde 4 sæt regntøj. Der er nogen af villagerne og kalder alarm. Hey, de dumme dør. Alle villagers, er der nogen, der har stjålet mine regnfrækker ud over mig. Min søster plejer mest at bruge det. Mang. Hallo? Bo. Skal jeg lige tage det lige på? Ja. Der er altså tage løb på. Gå i panik alle sammen. Bare fordi min regntøj det er væk.
Ja. Kom her, lille dumme ræv. Din dumme ræv. Og det ene har en lille knockback. Jeg har det. Jeg tror bare, det vil jeg ikke. Nej. Bag, slap af, bag. Skal vi tage derovre en kop kaffe? Det tror jeg, hvis vi skal. Åh nej. Au! Åh nej. Au. Jeg er 4 bøge. Jeg løg til butler. Løg til sikkerhedsskolen. Slog jeg ham over? Au. Hjælp mig. Jeg graver mig ned i jorden. Ring til skældevæsenet. Skældevæsen? Jeg føler, at min sikkerhedsvagt bliver dummere og dummere. Hver gang jeg giver min high five. Så... Au. Du skal ikke afslutte mig igen. Der er ikke nogen pil. Farvel, Dominik. Yeah. Nej, hvis jeg går op på dem der en gang, så er det ude med mig. Hvis jeg lige plukker dem der derovre. Så farvel. Hej. Bye.